Ja. Ja, det er første gang, hun får undervisning. Nej, det er... Det er det første gang, hun får undervisning på? Nej. Har hun fået før? Ja. Så ved jeg bare... Jeg vil dreje det af, at jeg vil have hængsen af lærer og følge dig i rammerne. Jeg skal ikke bare lade ham dreje af.